Hej alle sammen, velkommen til endnu et afsnit Star Wars Battlefront 2. Jeg synes bare, vi skal fortsætte, hvor vi slap. Det tror jeg, kommer til at sige hver gang. Men det synes jeg, vi skal, fordi det er super spændende faktisk at spille på den på, hvad hedder det, Empire's side. For en gang skyld et Star Wars-spil, så let's do it. One target, dead ahead. Follow my lead. Understood, commander. Yes, bare følge efter mig. Jeg skal bare lige have den her. Skal lige også åbne den lille robot. Hvad fik jeg? Nå, det her jeg kan vælge, om jeg vil have den våben. De ser spændende ud. Den der ser sjov ud. Hvad har vi her? Jeg synes, den her ser mega fed ud også. Lad os tage den. Vi har meget wreckage at sift through. Det er spændende det her, fordi jeg er sindssygt dårlig til... Au! Hvordan blev jeg skudt fra? Jeg kan ikke se den. Hvad fanden? Der var der en. Der. Ej, jeg bliver bare skudt fra altid. Jeg har ikke gennemtænkt det her. Det er helt sikkert. Okay, vi starter hernede. Jeg tænker en god idé at finde et sted at starte. Jeg tænker, det er en rigtig dårlig idé, hvis mit hold follower mit lead. Fordi der er ikke noget lead. Follow my lead. Så tager vi den næste. Men hælder lige... In your face! Au, der var ild. Så skal man til info. Man skal lade man gå ind i ild. Det her våben går ikke særlig godt. Men sådan er det. Jeg lever med det. Next. Hey, der var faktisk noget hernede. Med den der, man kunne gå ind ad døren. Det bliver altså nødt til lige at tjekke ud. Hvis jeg kan finde den igen. Ja, våben går. Op. Nå, det er våben. Åh, sniper. Hvorfor ikke? Jeg er alligevel så dårlig til at skyde, så hvorfor ikke en sniper? Det er faktisk sådan helt seriøst. Det er mit det våben, jeg er dårligst med. Kan de ikke dø, eller? Ups. Jamen, jeg så var mit coming. Okay, det gjorde hende der så. Ej, stik lige hovedet op. Ui.
Det er en dårlig idé. Det er en rigtig dårlig idé at have en sniper og løbe med den. Fuck. Noget lort. Ej. Tag den der. Så kan jeg tage hende der lidt. Sådan. Kan man tage deres? Nej. Nå, vi kommer da videre. Okay, those can't be all of them. Those rebel commanders must have already moved on. We should too. We're near platform 4. Is there a shuttle there? No, TIE fighters only. Even better. We should move carefully. We don't know how many rebels are out here. No, we'll deal with them the same as the rest. Today we wipe out that scum once and for all. Er det ved at springe den her planet i luften, eller? Look alive, agents. We can grieve later. Right now we need to move. En lille smule alene hernede.